Når man arbejder med betalingslink, er det helt sikkert opsætningen af funktionen, som er den mest tidskrævende. Men det kan være en sag blot, for denne her video kommer til at omhandle, hvordan du aktiverer betalingslink på dine fakturer, som sammenlignet med opsætningen af betalingslink, faktisk er en ret hurtig og nem proces. For at oprette en faktur med betalingslink, skal du starte med at åbne fanen salg, og i menuen til venstre, under fakturering, lige sikre dig, at du er på fakturer. Her trykker du så på den blå knap Ny faktura og vælger den kunde, som der skal sendes en faktura afsted til. Den næste side her kender du nok godt, men det skarpe øje opdager hurtigt, at der under betingelser er tilføjet noget nyt. Der er nemlig kommet den her lille kontakt, som enten aktiverer eller deaktiverer betalingslink. Som udgangspunkt er betalingslink aktiveret på alle fakturer, hvilket vil sige, at du skal slå det fra på dem, du ikke ønsker det på. Du kan selvfølgelig ind i betalingslink indstillingerne godt ændre dette, sådan så det som udgangspunkt er deaktiveret, når du opretter en ny faktur. Men på den her vil vi altså gerne have det aktiveret. Derfor tilføjer jeg lige nogle fakturlinjer, efter fuldt af, jeg trykker på bogfør og send. Og i det her vindue, jamen der er altså ikke noget nyt. Der skal du blot bare igen trykke på bogfør og send, efter kunden vil modtage en e-mail, der ser sådan her ud, og i modsætning til tidligere Economic-fakturer, at de har modtaget fra dig, jamen så er der nu det her lille vindue, hvor de kan trykke på den blå knap Betal nu, og herefter betale med deres foretrukne betalingsmetode. Så nu er vi faktisk der, hvor du har oprettet, bogført og sendt en faktura afsted til din kunde. Men hvis vi lige spoler et par dage frem til, når de betaler fakturaen via betalingslink, så har jeg lige en sidste bid information at give dig. For når kunden betaler via betalingslink, sker der følgende i den kassetlade, du angav under opsætningen. Her bliver der automatisk oprettet en postering af typen kundeindbetaling, som du blot skal bogføre, hvorefter den går ind og udligner salgsfakturen, som ligger på kunden, sådan så at deres saldo også går i nul.